Hej med jer derude. Der kommer lige et par hurtige tips her fra Unilever Food Solutions på stivelse. Stivelse, det er jo tit noget, at vi bare har stående i køkkenet, og tit så tænker vi ikke så meget over, hvad man kan bruge det til andet end bare at jævne. Men vi har lidt forskellige stivelser med. Vi har selvfølgelig vores snowflake, vi har vores tapioca, og de er begge to, selvfølgelig er de glutenfri, fordi den ene er lavet på cassava-rod, snowflaken er lavet på majs. De er begge to modificeret, så det vil sige, at de begge to kan tåle genopvarmning, de kan tåle vandbad, de kan tåle indfrysning. De kan faktisk klare hele muligheden. Og så har vi selvfølgelig nogle af vores instantprodukter, vores lyse ro, som bare er planteolie og hvedemel, og så selvfølgelig en lys og en mørk Maizena Express, som også er baseret på majsmel, og så selvfølgelig vores klassiske Maizena, som også findes i økologisk variant. Men tips og tricks på stivelse, hvad det egentlig kan. Noget af det modificerede stivelse fungerer sindssygt godt. For eksempel, hvis du skal lave verdens bedste konditorcreme, så er den modificerede stivelse eller bare den almindelige Maizena fuldstændig genial. Og det er en konditorcreme, som simpelthen bare er så nem at lave. Og man kan faktisk lave den bagefast også, hvis man bruger den modificerede stivelse. Noget af det sjove, det er også at lave en liquid gel på stivelsen. Især at bruge snowflaken, som er modificeret og som fungerer super godt. Opskriften på sådan en liquid gel her, hvor du bare kan sætte den er også varmestabil. Så det vil sige, at du kan faktisk sætte den op sådan her. Den løber ikke, når den bliver lun. Du kan faktisk grille den. Den er lavet med 700 ml vand, 225 gram sukker, cirka 100 gram af vores citrus fresh her, og så 80 gram snowflake. Så opskrifter og det hele, det kan I se hernede under. En anden ting, det er også at bruge vores modificerede stivelser til glaser eller saucer, ved at trække dem bare en lille smule, fordi de giver en fantastisk glans. Så det her med at lave en rødvinsglas, eller man skal reducere for at få kollagenet frem, der kan du faktisk godt bruge stivelsen, fordi vores tapioca, den danner ikke skin, den giver en fantastisk blankhed. Så det her med at lave en mørk glas med tapiocaen, det er altså også noget, den kan klare. Og det lægger sig fuldstændig fint over sådan et grillet løg her. Og det giver virkelig en virkelig flot blankhed. Så stivelserne kan lidt forskellige ting, men ellers så er I meget velkommen til at tage fat i os omkring stivelser, eller kigge på linket her under videoen, fordi der ligger opskrifter på lige de her små ting, jeg har vist her. Især den der liquid gel, den er genial. Men ellers tag fat i os i forhold til stivelser. Prøv at kigge ind i, de kan bruges til meget mere, end vi lige regner med. De har mange funktionaliteter, og de kan faktisk hjælpe os med super mange tekniske ting i køkkenet. Så tak fordi I så med, og håber I kan bruge det til noget, men ellers så tag fat i os, hvis I har spørgsmål om stivelser. Vi ses!